Hvad så alle sammen, og velkommen til en lidt anderledes video her på kanalen, hvor vi for første gang i meget lang tid har en gæst med, og det er selvfølgelig en rigtig speciel gæst. Det er min på en positiv måde. Velkommen til, Willy. Okay, så jeg er ikke speciel i min måde. Jeg er ikke noget. Ja. Så det er lækkert at være her. Jamen altså, det er fordi, det kan godt forstås på både godt og dårligt, men jeg mente det på en positiv måde, så det håber jeg, du ved. Tusind tak. Jeg er glad for at være her. Det første video, vi laver sammen, man, det er mega dope. Ja, det er noget, vi begge to har set meget frem til, noget, I også gerne har det kunne se, eller vel se i kommentarfeltet. Så i stedet for kun én video, så får I selvfølgelig lov til at se to, og den anden, den foregår selvfølgelig over på din kanal, hvor der skal åbnes packs, og i de pakker der, ja, det kan I se for jer selv. Vi kan lige så godt bare sige, at vi er bare godt heldige. Ja, det, vi var heldige over på Willys kanal, og det tænker jeg mest på at være på den her kanal, hvor vi faktisk også skal åbne pakker, fordi det elsker vi at gøre. Derudover så skal vi selvfølgelig gøre det mest originale i hele verden, en Search and Discard, aldrig nogensinde set før. Men der er et twist. Ja, selvfølgelig der er lige det der lille twist, at i stedet for bare at vælge spiller ud, vi selv skal have, så skal vi faktisk gå ind og pack de her spillere, vi skal bruge. Vi skal i hvert fald, vi skal bruge tre spillere, vi skal smide ind i Search and Discard, resten bliver bronze. Vi har en liggende i forvejen, vi skal bruge, og jeg skal personligt selv bruge Infam Titles, der går for 25-30.000, og din, det var, hvad var det var? Ja, yeah. Jeg har simpelthen Movember Rodriguez, venstrebakken fra Wolfsburg, og her har jeg betalt 25.000 for, og jeg kan kiksælger ham, så får jeg så 10.000 tilbage, og næste 15.000, det tror jeg ingen mennesker vil have i den her verden. Jeg har i hvert fald ikke lyst til dig. Nej, så, men så må vi håbe, at vi ikke skal discard Ronaldo i hvert fald. Men det her, det er altså ikke en helt normal search and discard, hvor vi ved på forhånd, hvilke spillere vi har. Vi skal nemlig ind og åbne nogle pakker, og desværre, så bliver det kun 7,5k pakker. Fordi jeg gider ikke give special packs, så vi må nøjes med det dårlige. Det er fandme irriterende der, mand. Så vi åbner i hvert fald 2,5k pakker ind, til vi får minimum 2 hver, der går for ca. 10.000, så det vi sætter på højkant. Nok har en værdi af 40-50.000 samlet, og så skal vi selvfølgelig i gang med Search and Discarden bagefter, så Ville, er du klar til, at vi hopper ind og får åbnet nogle packs? Det er jeg fandme, eller godt. Det er jeg. Ja, man må godt bande på min kanal, det har jeg vist godt for meget. Det er i orden, okay, det er i orden. Jamen, jeg er klar, og JK, er du? Er det store spørgsmål her. Altså, både og, fordi det er 7,5 pakker, så jeg forventer ikke det helt store, men jeg håber, jeg ved ikke, man skal jo ikke håbe på noget godt. Det er lidt nej, det, der problemet. Nej, det skal man ikke. Fordi du vil ikke, men, det skarpt. Man ved aldrig, hvad der sker. Nej, præcis. Så ja, vi åbner den første pack her nu, jeg har gjort det. Jeg ved ikke, om du får langsomt. Åh, fuck, walkout. Ja. Nå, altså jeg fik en rare første pakke, og han... Ej, jeg fik nok rare! Ej... Det er jo en skide altså, god start. Min første spiller, han har 17 i forsvar. Så skal... Wow. Jamen, hvordan han er blevet professionel fodboldspiller, det ved jeg simpelthen ikke. Okay, slap af, kan man ikke lave en tackling eller hvad? Og det er ikke en god start, men... Og jeg var lige ved at åbne med Coins, det havde endt galt. Kommet plus... Gemmer man egentlig ikke bare lige spiller... Okay... 7,5k pakke, tusind tak! I en hvad? I en 7? Det var nummer 3 pakke! Ej, hvor er du klam. Hvad har du fået? Ja, det gider jeg da ikke sige højt. Okay. Det siger jeg, når vi skal til Search and Discard. Så skal jeg sidde og tænke på det, mens jeg sidder og kigger på alle de her nonne. Ja, det skal du. Okay, vi sætter andre tegn til listen. Det var sygt op... Jeg har ikke... Okay? Nej. Okay! Hvad? Jamen, jeg mener det! Okay, jeg kører ned på 4K, så kører jeg heller ikke længere. Så må jeg bruge spillere, så må jeg købe informs i stedet for. Ja, det kan du godt gøre. Fordi det her, det er jo forfærdeligt pinligt. Jeg får 2 sølv i en guldpakke. Jeg åbner ikke en guldpakke for at få sølvspillere. Så vil jeg åbne sølvpakker. Jamen så åbner jeg altså også, pakker ind, så jeg får 230k. Okay, 3 pakker tilbage. Come on. Bare én. Inform. Nej, okay. Så jeg har ikke haft en større flere end den mindste flere endnu. Næst sidste pakke. Det er nu, walkouten ikke kommer. Informen heller ikke kommer. Nå, jeg er nede på min aller sidste pakke, og ellers så må jeg ud og finde informs. Nå, ønsker mig held og lykke. Jamen, held og lykke. Tak. Nu får jeg noget godt. Kan du mærke det? Jeg kan ikke mærke ja, det. Ja, jeg kan godt mærke det. Non-rare. Jeg åbner også min sidste pakke nu. Åh. Min sidste pakke bliver
Inform. Non-rare. Vi havde selvfølgelig håbet på, at der kunne være promo packs, mens vi optog den her video, så vi ligesom havde chance for nogle gode spillere, som der er sket på Willys kanal. Desværre så var der kun 7,5k pakker, og derfor så fik vi ikke noget godt. Derfor så må vi desværre gå ud og købe informs, eller special card, eller et eller andet, der går for over 10k. Jeg har i hvert fald... Ja, du har jo... Costa! Du har jo en spiller lige til 20k der, og så har du Rodriguez, så du skal kun købe én. Så har vi været ude og få købt vores spiller, jeg skulle desværre... Jeg valgte faktisk ikke rigtig at købe nogen, men jeg skulle stadigvæk... ud at bruge flere coins i forhold til Willy, fordi du var så heldig at pakke Diego Costa. Så pack lucky var der ikke helt. Men hvilke spillere har du sådan valgt at gå med udover? Vi ved, du bruger Rodriguez, vi ved, du bruger Costa. Og hvem er den sidste så? Jeg har valgt at bruge Movember Bellarabi. Bare for at få den der Movember-spiller. Jeg kan godt lide Moustache. Du kan godt lide mit skæg. Ja, det er uden tvivl YouTubes flotteste skæg. Hvem er du? Nu kan jeg ikke se dig. Er det ved at gro ud igen? Ja, det var... Jo, ja, det har jeg været bedre af, men det er på vej med underhængen, tror jeg. Hvad er det, vi snakker om? Hvem har du valgt? Jeg har jo stadigvæk de her tre første owner informs, og når det er første ejer, så betyder det bare rimelig meget for mig. Vi har en Tadic første ejer, går for ca. 25.000, så har vi Tøjvind, som bare har et vanvittigt kort, går for ca. 40.000, og så har vi 15k for Johnson heroppe. Som vil, ja, vil være fint kort på CDM, han er dog venstre kant, så det er fuldstændig meget. Så de tre spillere har jeg på de her positioner. Okay. Du har jamen, okay. Dine tre spillere klar på de positioner, de skal være på, eller hvad? Yes, det har jeg. Det har du. Ja, yes. Yeah. Jeg ved ikke, om jeg har dem. Vil du starte, eller skal jeg starte? Jeg er lidt ligeglad, om du starter. Du starter bare. Skal jeg starte? Oh. Yeah. Se, hvor flink vi kan være overfinde. Ja, yeah, ham der er gammel. Ja, jeg er klar. Jeg er sgu klar nu. Jeg har glemt at smide... vi har også en nede på bænken. Hvad så, mand? Nå, du starter egentlig bare. Det er nøjeren igen allerede. Ja, mit hjerte er allerede begyndt at banke ved ind, og vi kører 4-1-2-1-2, ikke også, med kanter? Jo, 4-1-2 med kanter. Ja, vil du foretage en sidste sekundsændring? Nej, det er dårligt med ændringer nogle gange. Ja, for det, så kommer til, man kan hurtigt komme til at fortryde det. Nå, vi springer engang. Certain discard. Og jeg siger, bare hop ud i det, du skal discard din venstre kant. Nej, ikke Almahani. Begynder du allerede på det der spil nu? Okay. Det skal man jo. Yeah. Okay. Hvorfor skal vi ikke bare gå op den til midt? Ved du hvad? Jeg har en god connection til Takumi Sasaki. Og så Og så vælger du bare at skille dig af med ham. Ved du hvad, det synes jeg er ondt. Hvorfor har du sat Takumi ind i squattet? Ja, det er et godt spørgsmål. Men IA vil så heller ikke give mig lov til at kviksælge ham, fordi der står bare... Den loader bare. Nej, come on! Så vi venter. Så sidder vi her. Mm. Og venter. Har du lyst til at... Nej, men skal du ikke dø? Okay, det er vores første kollab. Rolig. Hvis du skulle være et dyr i dit næste liv, hvad skulle du så være for dyr? Bænkebider. Er det dyr? Ja, hvad? Selvfølgelig bænke... det virkede! Ej, okay. Det var ikke okay, for... Okay, bænkebider. Okay, du skal discard dit bænkebider. Jamen, han er væk nu, men... Nej, ikke Takumi Takaki. Ja, vær. Din tur. Er det min tur? Nej, det er min tur, ja. Okay. Jeg ved ikke, om du kan finde på, hvad den type. Vi siger målmand. Jeg tror godt, du... Jeg mimede dig bare i kameraet, sådan lige da du sagde det. Nej, det har jeg ikke noget udover biler. Sæt ham, nå. Det var bare sådan, da du sagde det, så lavede den med munden. Mål, mand. Er du ikke en af de her typer, der har sat med højre bakke højre kød? Og på højre bakke? Hvorfor? Hvad har du mod mine japanere? Altså... Hvorfor har du sat japanerne på? Hvorfor har jeg så mange japanere i klubben? Det er også tæt spørgsmål, der er sådan der. Kan han sælges? Det ved jeg ikke om. Det kan han. Godt nok. Væk med ham. Seriøst, kunne han sælges? Din... venstre angriber. Han ser fin ud. Han har fortjent at blive... Kviksholdt. Ej, base. Jeg kan ikke lide dig, okay? Det er en fornærmelse, det her. Undskyld. Det er ikke min skyld, at du har sat en på din centrale defensive midt. Det, ved du hvad? Du har valgt tre spillere, ikke også? Og de er alle sammen japanere, eller hvad? Jeg har tre spillere på holdet. Der er alle er fra Japan. Du har valgt at skælde dig med alle sammen. Hvad fanden er chancen? Ja, jeg kan ikke ramme din gode spiller, jeg kan ramme japanerne, det er sgu... Okay, hvordan jeg er ligeglad med at tabe, jeg lægger min controller, jeg er ligeglad med at tabe det her. Jeg har taget alle dine tre japanere, jeg har vundet. Jeg synes ikke, jeg føler også, at jeg har tabt, så det er nok det, vi er ude i. Men, jeg ved jo allerede, at jeg har vundet, når jeg lige tager min venstre bak, som
Nej, ham har jeg ikke taget. Nej, ham tager jeg nu. Ham tager jeg nu. Så bliver du stille. Hvorfor kan du godt i venstre side? Har jeg ryddet hele venstre side? Ja, du har ryddet venstre angreb og venstre midt, venstre bak. Lol. Det er sikkert fordi jeg venstre håndet og venstre benet. Det ved jeg ikke. Nå, okay. Det var bare... Tillykke, du fik Costa. Og jeg fik, at Diego Costa? Ja. Vi ses, Diego. Vi ses, din højre angriber. Ja, den. Der. Er du sikker? Du... Jeg er fuldstændig sikker, Jørgen. For fanden, er du klar over, hvor glad jeg er for Johnson? Og jeg... Ej, bare rolig, jeg tror ikke. Han hedder Johnson, men han er en inform. Og han går for 15.000. Seriøst, seriøst? Ja. Skal vi lige lave en high five? Vi fik en mere. Nej, jeg gider da ikke high five over, du skal... Jeg skal tage det skarpt, min info. Okay, fair nok. Det er over. Og han er først bare sige... Vi tager din... Du er ikke glad for alt det der venstre. Men jeg har faktisk ryddet det. Venstre centerback. For jeg har ryddet det hele venstre. Ej, nu stopper det fandme. Nu tager du college. Hvad er college gjort? Ej. Har han virkelig sagt det? Fordi jeg er på venstre side, så skal jeg tage din højre midt. Åbenbart, siden vi åbenbart skal rydde hele venstre side. Vi splitter det ad, som Trump han vil splitte Mexico og Amerika ad. Hørte du ikke, hvad jeg sagde? Nå. Højre midt? jeg sagde det sådan... Er du ked af over, at jeg tager den højre midt? Det har jeg ikke hørt. Er du sikker på, at du vil tage højre midt? Nej. Egentlig jo. Nej. Du må godt ombestemme dig. Nej. Liam. Det har været rart at kende dig. Jeg vidste, jeg skulle have taget Liam. Eller ikke taget Liam. Du tog ham. Han er væk. Det samme er din højre midt faktisk også. Nej, ikke tabel. Hvad sker? Du tager bare min målmand. Okay, hvad har jeg taget? Jeg ved i hvert fald, at din venstre centrale bakke er der. Altså, du siger, at jeg er hovedet. Men hvad sagde du? Jeg ved i hvert fald, at din venstre centrale bakke er der. Er du sikker på det? Ja. For fanden. Hvilke er en? Nej. Goddammit, fik... så tror jeg kraftedeme, at du fik Tamara, okay? Og ham har jeg altså et godt forhold til, men... Ja, han er væk. Hvilke pladser har jeg tilbage? Du har højre bak, højre central bak, central defensiv midt, central offensiv midt og højre angriber tilbage. Fuck, der er lidt mange pladser tilbage. What? Nej, det er... Oh, shit. Okay, jeg tager din... Og jeg har stadigvæk to gode ramme, ikke også? Jo. Okay, jeg tager din højre centerbak. Er du sikker? Jeg skulle have sagt angriber, men jeg beholder den. Jeg vil have sagt angriber, men jeg beholder højre centerbak. Er du sikker? Du kan stadig nå på angriber. Fint. Så tager jeg den højre angriber. Fuck, hvorfor sagde det? Jeg vidste... Tror du ikke, jeg kender dig, William? Jeg kender dig alt for godt. Ja. Men godt forsøgt. Godt forsøgt. Ja, okay. Vi ses, Rodriguez. Fuck, hvor dum. Okay, hvad for nogen har jeg tilbage? Du har målmand, venstre centerback, højre centerback, venstre midt og... Venstre centerback tog jeg lige før. Nå nej, venstre bak, undskyld. Og så venstre... Okay, hele min venstre side, og så min højre centerback og min målmand. Okay, hvad er din yndlingsposition? Jeg kan godt lide selv at spille... Okay, skal vi sige, hvad jeg snart spiller i virkeligheden? For i virkeligheden, der spiller jeg venstre bak. Okay, det, altså... venstre bak. Men jeg foretrækker personligt selv at spille venstre midt. Men du, du kan... Venstre bak. Venstre bak. Ja. Er du sikker? Ja, hvorfor ikke? Godt nok. Du vil gerne beslutte dig. Yes, jeg fik JK. Venstre midt. Han ser god ud, hvis du vil have ham. Men jeg tager venstre bak. Er du sikker på det? Ja. Du får muligheden for at ombestemme dig. Jeg vil have venstre bak. Men så får du taget. Jeg kender dig, JK. Hvorfor? Oh, nej, og han er first owner. Og du gav bare dit eget spiller væk, ligesom jeg gjorde næsten. Ja, hvad er din yndlingsposition? Venstre bak? Okay. Jeg tænkte bare, at du ville tænke sådan anderledes, når jeg gjorde det. Men fint, jamen, det skar dig. Åh, min anden inform, det kan jeg ikke bære. Okay. Shit. Jeg skal ramme din nu. Hvilke pladser har jeg tilbage? Højre bak, højre central bak, central defensiv midt og central offensiv midt. Men hvad siger du? Det skal jeg ikke din højre center bak før? Nej, det var venstre. Du tog valget venstre. Okay, prøv lige at se det igen. Højre bak, højre central bak, central defensiv midt og central offensiv midt. Okay, siden min yndlingsposition i virkeligheden er jo egentlig at spille cam, så den centrale offensiv midt er noget, jeg sådan godt kan lide at spille. Så derfor tager jeg den højre bak. Hvorfor går du ikke bare tage den, du tog snakket om lige før, men okay, så tager vi der selv. Er du sikker? Ja, er du sikker på, at du tager Silva? Er du sikker? Okay, hvad med noget?
er tilbage? Er du sikker eller hvad? Hvem er nogen af jer tilbage? Okay, ja, du kan discard min venstre midt, min venstre angriber, min højre centerback og min målmand. Og din målmand er den der ryger? Han er god. Okay, så jeg fik ikke nogen. Altså, jeg vil sige, han er 1,65 høj, så han kunne være en god målmand. Men Nasser Jafari, han bliver nok ikke nogen målmand foreløbig. Nej. Så du er ikke nogen Manu Neuer, du er kviksholdt. Nå, og nu håber jeg i hvert fald, du kan huske, hvilke positioner du er tilbage. Det kan jeg ikke. Jeg ved, du har din offensive midt, defensive midt og højre centerback tilbage. Ja, det tror jeg, du godt kan huske det, ja. Okay. Ja, det sidste, jeg nok skal spille i virkeligheden, det er nok centerback. Så derfor, så tager jeg din højre centerback. Han har jo ikke noget hårdt. Det er jo sådan for ham. Det er Edson. Det er hvad? Hvad kan... Hvor mange gange har jeg 3 spillere tilbage op? Ja... Så hvis jeg ikke får den nu, så... get it, pretty much. Og det her, det er bare ham her, der går for sådan... Altså, han er alt afgørende. Okay, okay. Hvilke position er tilbage? Jeg har din venstre midt, din venstre angriber og din højre... Ja, højre centerback, ja. Og jeg tager din venstre angriber. Er du sikker? Der er ikke noget med, ikke sikker her. Fint. Asken. Nej, hvorfor? Jo, må Asken. Vi se? Hvilken Asken? Oh my god. Giovanni Asken. Nej, hvorfor tror jeg? Vinker vi farvel til Kviksel. Han har ikke engang spillet på dit hold. Prøv at se, hvad sødt det er for mig. Jeg har 2 spillere tilbage. Du har også kun 2 spillere tilbage. Ja. Den ene den defensive, den anden den offensive med. Ja. Hvilke kort er du har tilbage? Bellarabi. Hvem er dig? Jeg har ham der 86 inform tøjven, der var her. 85, 85, 87 og 88 i stats. Okay. Nå, hvad men vælger det, du om, JK? Ja, jeg skal ikke... Sæt hans team. Kan vi lige få noget musik på? Undskyld, jeg udlægger din redigering. Det går nok. Fordi... Bellarabi... Ja, han er god offensiv. Han er ikke så god defensiv. Så derfor så vil det være dumt at smide ham på en defensiv midt. Det er derfor, du har smidt ham på en defensiv midt. Det tror du. Det tror du. Det tror jeg. JK, hvad er chancen for, at jeg får din spiller nu, for du fik ham ikke? Nej. Du fik ham fucking. Fik jeg ham? Ja. Åh, vildt du har... Wow. Jeg ved ikke, om jeg skal kysse dig eller kramme dig, eller jeg skal... Nej, please. Eller om jeg skal sende dig en virtual lussing, fordi du skulle lege med mine følelser på den måde. Kan jeg ikke bare... Fik jeg ham? Nu skal du være helt ærlig. Fik jeg ham? Så jeg løber op med sig med. Jo. Gjorde du? Nej, jeg sagde det. Det kunne være sindssygt. Nej. Hvis du synes, at røg den der, så er jeg grint af helvede. Nej, bare rolig. Jeg sagde det efter min. Jeg sagde jo det med, at han ikke kunne forsvare. Så han er discardet nu. Og det er bare det der med, at jeg vil lige... Og jeg har min bedste inform tilbage ud af 2 spillere på hele holdet. Og så er det lige en japaner øje. Nå, godt. Men altså, hvis der er nogen, der sådan, for eksempel der ser den her video fra min kanal af, der undrer sig over, for jeg har lige pludselig mange penge egentlig, så... ja, hvorfor er det Willis, han lige pludselig har så mange coins? Jo, hvorfor? Willis kanal. Der er sket noget derovre, og det skal jeg selvfølgelig se, hvis jeg ikke allerede har set det inden. Hvis I ikke har set det, så gå ned og se den video, smid et shop derinde, og tusind tak, fordi du vil være med her på min kanal. Selvfølgelig. Og selvfølgelig tak, fordi jeg måtte være med for din Willis. Jamen selvfølgelig, mand. Det er mega lækkert også. Tusind tak, fordi jeg måtte komme. Det var mega lækkert. Og... Du er altid velkommen, så længe tusind du skarter min 86 rated inform. Så. Nå, ja. det er derfor, du vil have mig tilbage. Ved du hvad, vi tænker, ham der YouTube er dårligt til ting. Lad os smide ham tilbage. Jamen, du fik høvl af massen i Search & Discard, så jeg var lidt tryg. Men... Ja, men lige pludselig så var du ikke. Nej, jeg var så selv dårlig, så det var lidt en dårlig kombination. Ja, det er bare fordi, jeg godt kunne lide at høve lige. Nej, hvad? Men så sagt, så var det altså afslutning på den her video. Hvis du godt kunne lide den, så husk selvfølgelig at smide et rigtig stort like på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så husk selvfølgelig at trykke abonner, hvis du er overfor Willis dejlige kanal. Så smid det op. Og ja, ellers var det alt derfra. Vi ses næste gang. Hej hej. Og hvad har du Willy at sige her til sidst? Du må gerne lukke helt af. Ja. Nej. Vi ses.